Lige nu kan du se ind i midten, der har vi drengene. Drengene er protoner. Vi har ind i midten også neutroner. Og udenom, spændende rundt i skallerne, der har vi dansende elektroner. Lige nu danser vi helium. Det er smukt at danse helium. Kan vi dreje rundt også? Ja, hvis I kan. Og vi har en enhedsskal og en nyhedsskal. Se de små, smukke, spændende elektroner om kernen. Og drengene, I gerne væk fra hinanden. Kom nu, drenge, I vil væk fra hinanden. Protoner, I vil væk fra hinanden. Men heldigvis holder neutronerne sammen på jer. Det er nogle søde, dejlige neutroner. Tusind.